Yes. God fredag, god weekend. Jeg har ikke fået uploadet noget nu af det her. Klokken er halv et nu. Jeg har set TV-avisen og lidt nyheder. Så med deres, det er jo vigtigt, at jeg bare kommer så lidt videre hver dag. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har brugt en halv time på at putte en dyne i en pose. Brugt en halv time på at feje lidt her. Og putte en gammel dyne ned i og to hovedpuder, så det går altså, ikke så hurtigt fremad her. Så det nytter ikke noget, jeg pakker en kasse ned en gang om måneden og sådan noget. Så man får udskyde tiden, inden jeg bare er nødt til at opgive at pakke ting ned og bare køle ting ned i alt muligt, hvad det kan være. Sådan altså bedre, og mens jeg har tid til at gå og gøre det her, så får det ned på simpelthen de der trådkurve. Der faktisk noget her. Men jeg har tænkt på noget med at bruge der de to der. Kunne bruge den gode her. Den her gode her kunne jeg bruge til sportstøj. Bruge den gode lille sådan noget sportstøj. Det er sådan noget tyndt noget, der ikke fylder meget. Så kunne jeg så bruge to sådan nogle sengetøj. Så der er en mere der. Sengetøj og håndklæder der. Fordi jeg har også sengetøj her. Så. Det er det, jeg går over og bruger endnu af sengetøj, så jeg kunne tage noget. Det, jeg bruger, kunne jeg lægge ned sådan en. Ja, jeg skal ikke bruge sådan hvide laner, fordi der kommer pletter på. Der kommer op alle mulige former for pletter på mine hvide laner og sådan noget. Også fordi jeg nogle gange ligger og sover en måned eller to, så jeg skal ikke have hvide laner og sådan noget. Der ligger nogle der. Så man vil kunne lige... De der på totalt støde, vi kunne lige støve dem af her. Så er der så bare helt fyldt med min håndvask. Med ting og sager og sådan noget. Så må jeg jo stå lige på sådan. På et tidspunkt så er tiden gået. Så jeg har ikke fået hørt noget nyt om den der renovering i lang tid. Men der har været 2 år med inflation på grund af den der krig i Ukraine, der er sket en masse ting. Alt det der er jo vedtaget inden det, tror jeg. Altså den, hvornår den der renovering blev vedtaget, er jo helt tilbage i er det flere år siden, tror jeg. Jeg mener, det er efter i februar. I februar 2022 invaderede Rusland i Ukraine. Det er 2 år siden, så det er i hvert fald over 2 år siden, de har vedtaget renoveringer og sådan ting. Og så har der været 2 år med høj inflation, jo. Og så har der også været prisstigninger på byggemateriale. Så er der også den krig nu nede i Gaza, hvor også de der pusere, de putter missiler ud på containerskib, som må sejle hele vejen rundt om Afrika. Kommer til at påvirke os, at måske nogle af byggematerialer kommer med skib også. Noget byggematerialer kommer måske fra Asien af også. Der er jo så mange almennyttige renoveringer, der er blevet bremset på grund af, at det er svært, det er blevet dyrere og sværere på håndværker og sådan ting. Så, altså, jeg tænker så at fortsætte, uanset sådan, hvad der sker, tror jeg, de fortsætter med deres renovering. Altså, de skal jo renoveres. Der skal også bo nogle mennesker her om 50 år. De her ejendomme, der er også mennesker, der får brug for et sted at bo om 50 år. Så det er ikke for sjov skyld, at de bruger så mange penge på renovering. Det er fordi, der er noget galt med murværket og tage og vinduer og ting og sager.
og varmesystemet og fugtfolie og sådan. Så du ikke for sjov skyld, når de gør det. Jeg er nødt til at vaske det, fordi jeg kom til, for skal jeg ned i vasken her. Med støv. Det støv er det her. Skal jeg ikke på sådan her. Så skal jeg lige gøre ved det. Så gør jeg nu her. Så nu kan jeg komme til at ryste af her. Ryste af der. Det er tøj, for tøj, jeg skal gå over og sove, så jeg gider ikke have det. Det er jo en ulækker sidste opbevaringstøj. Og den her, det er sengtøj, bluse, tænker jeg sådan noget. Det er fordi, der er et eller andet noget her. Men derfor så er det ikke bare nok at lige støtte af. Det er jo stort lidt mere end 10 år. Det er så kun støv det på, det er ikke sådan klister med alt muligt ting og sager på. Det er kun støv, støv og lidt snavs og sådan. Så jeg har boet her snart 12 år. Til oktober har jeg boet her 12 år. Så det ser ud, så bor jeg sikkert også her til at gå på det, så har min YouTube-kanal. Jeg har 10 års jubilæum. Så det ser ud, så er jeg også her. Så jeg går, men det kan også være, at jeg selv flytter lige pludselig. Jeg flytter til sådan en lille etværelses 30 kvadratmeter i Søborg til 2-3.000 måneder. Så. Jeg har ikke penge til det, jeg skal også være klar til at flytte. Altså klar, det betyder, at jeg skal også både være fysisk og psykisk klar til at flytte. Jeg skal også være klar på den måde, mine ting er klar til at blive flyttet. Se, nu er der helt dybt vand over det hele her. Så nu lige der den her. Nej, alt det jeg gør nu, det jeg gør sådan, at jeg føler, at jeg er klar til at flytte. Men jeg skal så bare bruge flere år. Du må lige få den her væk, den her tema her. Den væk her. Så nu er det vandet i her. Nej, jeg er sådan lidt orden, så jeg kan godt lide, at mine ting ligger i orden, og mine ting ligger sådan bestemte steder, så jeg kan finde mine ting og sådan. Jeg kan ikke lide, at der er uorden, for det gør mig forvirret og urolig. At bare mit hjem ser sådan op. Så det er også derfor, at jeg bare smider ting ud, der er penge værd. Og jeg er lige glad nu, fordi jeg vil gerne have nogle orden i mine ting. Altså det at ordne mine ting, det er også nok, at jeg får ordnet mit liv på den måde. Så det var altså en dum fejl. Det var en dum fejl at begynde at indskaffe mig og bjerge og ting. Det var helt åndssvagt. Så altså mennesker, der er syge på den måde, begynder at samle 10.000 hvis jeg tænker deres hjem. De tænker jo ikke sådan langsigtet, hvorfor de går og gør det, og de også skal flytte igen en gang. Altså nogle ældre, enige mennesker, der måske bor sig i 3-værelses lejlighed på 84 kvadratmeter, de begynder at fylde op.
med 100.000 ting. 10.000 stykker tøj og sådan. Der er noget video på YouTube om hårder, sådan nogle sygelige samler. De samler altså nærmest på en ting. De samler på en ting. Så. Så nu er de rene. Så det tænker jeg på, nu skal jeg ikke putte låg på. Altså problemet med, at jeg har ikke nogen steder at lægge, hvor skal tingene ligge. Jeg har ikke nogen steder at lægge mine ting. Lægge låget og herinde, fordi alting er i vejen alle steder. Så. Så, men så kunne jeg så det sengetøj, jeg bruger, kunne jeg så tage herind. Ej, jeg var ved at kigge det der igennem, den faldt der fra de underbukser, der smager ud. Jeg kom ikke videre med det. Den lå hernede, ikke? Den lå nede. Den her, det er den, jeg bruger til mit tøj nu. Både mine t-shirts, underbukser og sokker og sådan noget. Det er den, jeg bruger sådan lige nu. Og det, jeg går og vasker, så lægger det her ned igen. Det er lager en muligt. Falder der noget ned på gulvet. Det gør der, fordi hver gang man flytter en eller anden, så falder der en eller anden ned. Et eller andet, der ligger der et sted. Hver gang man rører ved et eller andet, så får man et eller andet i hovedet. Sådan er der mange ting. Der er også nogle syge mennesker, der samler bjerge og ting, deres hjem bliver farligt til dem til sidst, fordi når de bevæger sig rundt, så falder der bjerge og ting ned i hovedet på mig. Så. Når de åbner et skab eller sådan noget, så ryger alting ud i hovedet på dem. Nej, det er underbukser, der er huller i og elastikker, som jeg lige måske lige gider gå med på gaden. Så den elastik, den er nok, fordi den gnaver så, når der er hul i, så begynder den at gnave siden og sætte sådan nogle røde mærker. Så det var fint nok til at gå, hvis man er syg og går hjemme, så derfor jeg gemmer dem. Fordi mit liv, jeg er ikke sikker, at mit liv bliver bedre så. Nej, en eller anden dag sætter der også sådan en. De her, de sætter sådan nogle røde mærker på siden. Også irriterende, der er også hul i skridtet, gang til. Det er der på alle sammen. Mange andre hul her. Ikke så stort endnu, så man kan godt gå med dem i en lejlighed. Jeg gider bare ikke gå med dem på gaden der, hvor jeg måske har et par tynde shorts over eller sådan noget. Så når jeg får nogle flere penge, så jeg købe 20, så der er et kæmpe hul i skridtet også. Der går altså hele tiden hul hernede. Det er også fordi jeg cykler. Jeg kan ikke se det her, men altså alle mine underbukser sådan her. Kæmpe hul i skridtet her. Det er fordi jeg cykler. Jeg cykler på mountainbike hele tiden, når jeg går op og ned. Jeg sidder på cyklen, så jeg går hul. Også på joggebukser, så der går altid hul i skridtet eller i midten. Så jeg kan så bruge dem, hvis jeg bliver syg og render rundt i lejlighed, så kan jeg gå sådan en hel uge. Kan jeg gå, så det smider mig ikke ud. Altså mit liv er anderledes end andre mennesker, der har mange 100.000 og så. Altså jeg kunne bare smide det her ud og så købe for 2.000 kroner under bukser og så. Så det vil jeg også gøre en dag. Jeg kan ikke gøre det nu. Jeg kan ikke bruge 2.000 kroner til underbukser på 2.000. Jeg har brugt mange penge. Jeg bliver ved med at bruge penge hele tiden. Min mor bestiller ikke andet end at købe underbukser. Så det her, det er underbukser, der er gået hul i. Der er så mange, derfor jeg har så mange underbukser. Alle de her mange underbukser er noget, der er taget fra. Så men det må lige ligge her nu. Og ligger også alt muligt mærkeligt. Det er sådan en Asus bundkortkasse, den kan vi godt smide ud. Så er der fundet noget at smide ud. Ups, jeg skulle gå gennem på den. Der er så fyldt her. Så
Lad os endelig smide den op. Så er der et bælte her. Læg det op. Også de kasser, der også der er vasketøjsklude og ting og sager. Det er tøj, så må lige smide det her ind. Der ligger også et eller andet. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gøre af det, men det må jeg finde ud af. Der er nogle gamle elastikker. Så må jeg lige flytte. Det skal ikke stå der. Her. Jeg er lige rundt med det der. Jeg skal også bare smide. Skal vi smide det ud også? Det er sådan noget bobleplads, det bruger jeg til at pakke computerchips selv i og sådan noget, forskellige ting. Nej, det brugte jeg til at lægge, men lad os nu køle det ud. Vi skal flytte, der er ikke plads til den her, der er ikke plads til noget, nogen som helst sted. Det er det, jeg prøver at forklare, når man har så mange ting, så der er ikke, man kan ikke sætte på væggen og sådan. Så vi kan tage et tår af sodavand. Så jeg gider faktisk ikke rigtigt det her i dag. Fordi jeg synes det er irriterende. Irriterende skal bruge 500 timer på det her. Der kommer altså ikke nogen. Så det kan også være nemmere bare at smide hele lortet ud. Smide alle ting uden dag. Jeg er ikke klar til at gøre det nu. Så.